3 barndomsvenner fik en idé til bekæmpelse af terror. De ville lave en bombesikker skraldespand, men det hele begyndte i det fredelige Kerteminde. For 30 år siden var de drenge, der byggede huler. I dag er drengene fra Kerteminde blevet mænd med eget designfirma. Flemming Kold er 44 år og reklamemand. Han fik i 2000 en usædvanlig henvendelse fra den daværende direktør for Fjord- og Bæltcentret, der forgæves havde ledt efter et system til affaldssortering. Jeg var så i mit reklamebureau Katalysator, var jeg reklamebureau for Fjord og Bælt på det tidspunkt. Og han henvendte sig så til mig og spurgte, om vi kunne tænke os at prøve at tage en designopgave på det her. Fjord og Bælt fik deres 25 specialdesignede spande. Og her kunne historien lige så godt have endt, hvis det ikke var for Flemmings gode ven, tømmeren Lars Holm Jørgensen. Flemming og mig, vi er gamle klassekammerater og har kendt hinanden i rigtig mange år. Og vi bor nu på samme gade, og Flemming sprudlede med en masse idéer omkring det her produkt, og jeg var en lille smule involveret i det, da jeg hjalp ham med at lave træsiderne, der sidder på siden af produktet, og jeg opfordrer ham til at gå videre med det. De 2 venner ville have affaldsspanden til at stå andre steder end i hjembyen, og den skulle også videreudvikles. Så de tog kontakt til endnu en Kerteminde-dreng, arkitekten Peter Såby, til stor undren for omgangskredsen. Og vi siger selv sådan lidt ironisk i dag, at vi har også spillet tennis sammen, eller det gør man normalt, men det har vi ikke. Vi har slået tennis sammen, så... Men nej, vi havde aldrig... Jeg tror ikke for 10 år siden, der var nogen, der havde troet, at vi havde stået her som kompagnoner, nej. Så da du får kontakt, eller Flemming tager kontakt til dig, hvad så umiddelbart tænker du om den idé? Jamen, jeg var noget overrasket over, at Flemming ringede til mig, fordi vi netop havde haft den der ungdom, som var lidt hård på tennisbanerne. Men alligevel så var jeg nysgerrig og synes det var interessant, og det passede også meget godt til nogle tanker, jeg selv havde haft. Designfirmaets grundholdning er, at produkter skal være nemme at bruge og enkle designet. Og så skal de kunne tilpasses kundens særlige behov. Et af tidens helt specielle behov er, hvordan man sikrer sig mod terroristers bomber. Det gav firmaet en idé. De vil lave en bombesikker affaldsspand. Vi ved, at i Atlanta, til OL i Atlanta, der detonerede en bombe i en skraldespand. Den her terroraktion, der var mod undergrunden i London for et par år siden, det var jo selvmords terrorister, men vi ved også, at man efterfølgende har fjernet samtlige skraldespande i undergrunden. Fordi det er et oplagt sted at droppe en bombe. Man kan droppe den og forlade stedet, og så detonere den kort tid efter. Sådan ser spanden ud. Og hele ideen er selvfølgelig, at man udefra ikke må kunne se, om den er bombesikret. Så hele konceptet bygger på 2 dele, hvor den her fungerer som en helt velfungerende enhed som skraldespand. Og den her del har vi ikke så meget kendskab til, så derfor har vi indledt et samarbejde med en svensk virksomhed, som er eksperter på det område. Bombeindsatsen er blevet afprøvet i Sverige, hvorfra disse optagelser stammer. Her ses først, hvad der sker, når bomben detoneres uden indsatsen. Sprængstofmængden svarer til mere end 10 håndgranater. Det, der er farligt ved en bombe, det er, at selvfølgelig er det detonationen, men det er også de fragmenter af en detonation, kaster rundt. Og få sådan en her i ansigtet med, jeg ved ikke hvor mange kilometer i timen, det er altså dødbringende. Sådan en her, ja, det giver sig næsten sig selv i faconen og så videre væk. Det virker som knive. Den her store enhed, den blev kylet 75-100 meter væk, da bomben detonerede. Her ses så sprængningen med bombesikringen. Spanden bliver stående. Det, der er sket, den er deformeret en lille smule. Og det er klart, at den kan ikke genanvendes, fordi der sker jo noget med materiale. Men der er ikke sket noget som sådan, og coveret, den yderste del, er der absolut intet sket med det. Indsatsens særlige konstruktion og materialet, den er lavet af, gør, at eksplosionen sendes op i luften. Tidens fokus på terror har skabt et potentielt marked for bombespanden. Lufthavne, banegårde, offentlige steder, store hoteller, altså hvor der er mange mennesker samlet, Københavns Rådhusplads, hvad ved jeg. Vi har så faktisk lagt billet ind på at komme til OL i Vancouver i 2010. Og vi arbejder også på at komme til OL i London. Og vi er nok nået dertil, hvor vi
har nok kompetencerne på en lang række områder, men vi er nok også nået til den erkendelse, hvis vi vil videre og blive lidt større, end vi er nu, så bliver vi nødt til at søge noget kapital.